Jeg hedder Benjamin, og jeg har mad og kaffe. Vi er blevet grundlagt i 2015 inde på Vesterbro. Vi har 4 lokationer rundt om i København, og vores nyeste er her i Lyngby. Mad og kaffe er unik, fordi det er et sted for alle. Vi går op i kvalitet. Det, der driver og motiverer mig med det arbejde, er de mennesker, jeg arbejder med til hverdag. Og den samhørighed, der er. Og de gæster, jeg serverer for. Jamen, de udfordringer, vi havde før My Loyal, var, at vi faktisk havde vores egen app, som var mindre loyalitetsbaseret. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi kunne belønne vores stamgæster endnu mere. Måske rabat herinde, eller en enkelt kaffe i ny og næ. Løsningen faldt på My Loyal, fordi at det er en loyalitetsmodel, der fungerer rigtig godt til vores caféer, mad og kaffe. Rabatten virker med det system, vi har i forvejen, som er online POS, og det er fuldt integreret til vores systemer hernede. Det virker, når gæsten kommer fysisk, og gæsten kan indløse rabat på stedet, og hvis de har nogle wallets, de har optjent igennem tiden, så virker det også med det samme. Det gør, at man føler, at man bliver safe. For eksempel, hvis du opnår platin, så får du en brunch osv. De features, vi bruger mest, er også i forbindelse med vores løbeklub, hvor vi giver en fast rabat til de insiderløbere, vi har i MK Running. Siden vi begynder at bruge My Loyal, har jeg oplevet, at vi har fået onboardet en masse gæster ind på appen, og de gæster, vi har onboardet, kan vi se bruger appen rigtig meget efterfølgende. Og det vil sige, at de kommer og besøger os mere, end de gjorde før i tid. Og det er jo med baggrund af, at de måske får en kop kaffe som det første, og så kan man så håbe på, at de kommer også og køber vores brunch eller smager vores frokost, og så bliver de jo så også belønnet mere og mere, som tiden går.